Det er virkelig et produkt, der lever op til sine foranstaltninger. Utravin, eller hvad man kalder den, den her, den virker altså virkelig. Jeg var selv angrebet rigtig meget af et neglesvamp, men min tær i dag, i forhold til da jeg startede, hvor de var helt mærkelige, og det ene og det andet, de er blevet meget bedre. Så jeg synes lige, at I skal prøve at kigge her, hvordan det ser ud i dag. Alle sammen, de var fuldstændig gule, skal man lige regne med. Og I kan se efter bare nogle behandlinger der, med de første 3, der var det i orden. Sådan ser de altså ud i den dag i dag. Alle 5 tæer var meget angrebet af neglesvamp, men efter at have brugt det her vidunderprodukt, som de reklamerer meget for, så er det faktisk blevet meget bedre. Jeg kan så anbefale, at du kører en pakke med 6 i, fordi at hvis du er meget angrebet, så skal du bruge lige omkring 3 pinde de første stykke tid. Og smører du på hver dag, jamen så er der i en enkelt en af dem her, der er lige nøjagtigt til, hvad jeg har regnet ud, 20 dage. Og det vel at mærke, hvis du gør det 2 gange om dagen. Det kan også godt være, at der er lidt mindre i pinden, men det virker altså. Så 500 kroner er givet godt ud i forhold til alle de andre produkter, du køber rundt omkring. Og man bliver pisse irriteret over, at man har det, og ikke kan vise, gå på stranden eller noget. Og så er dine børnebørn bare, hvorfor har du gule negle? Ja, det må jeg jo så lige forklare dig, hvorfor jeg har. Men jeg vil sige, at de der sådan 500 kroner på 6 pinde, det er givet godt ud. Jeg har gode erfaringer med det, så prøv. Siger jeg bare, prøv. Hvis du har prøvet alt muligt andet. Fordi det er ikke alt, der virker. Men det her gør åbenbart. Jeg ved ikke, hvad det gør, men det går åbenbart helt ind og dræber alt, hvad de ligesom reklamerer for. Så jeg tænkte, først 3 pinde, en prøve. Så måtte jeg bestille 3 pinde mere. Yes, jeg håber, at den her video, den giver dig lidt fornøjelse, så du kan grine lidt af mig, og grine lidt af os alle sammen. Ha' det godt.